Okay, nu skal jeg lave den her rækkefølge i sådan, hvad jeg synes er bedst. Jeg tror, jeg tager den på en anden plads. Den skal være på et, om den kan man ikke undvære. Ærligt, det kan man ikke. Den skal være på en 6. plads. Det kan man godt, men... Ja, bronzer. Det kan man også, men ikke lige det bedste. Setting spray. 8. plads. Foundation. Det skal være 2. plads. Det kan man heller ikke undvære, hvis nu man har bronzer. Det kan man også undvære. Det tager man sådan på til sidst, kan man ikke. Man behøver ikke. Der. Og concealer. Okay, jeg er faktisk ret tilfreds. Look at these. Beautiful. Så ja, det her er min rækkefølge. Skriv ned i kommentaren, hvis jeg skal lave en video, hvor det er, jeg bruger, at jeg lægger min makeup-rutine sådan her. Men jeg har så ikke... Jo. Ja, så jeg gør det i den her rækkefølge. Bye bye.